Siden det sommer, så bliver der stadig lavet DR3-programmer. Lige nu, så søger vi faktisk madglade deltagere til et madprogram med kød på. Du kan læse mere på siden her, eller et eller andet sted her på siden. Det vigtige, det er i hvert fald bare, at du skynder dig at læse det, og skynder dig at skrive til os. God sommer.